Hej og velkommen til Økonomichefen og til en video, som er lidt anderledes end de plejer. I den her video der får du simpelthen bare lige en update på mit liv, hvad det er, der sker i det lige i øjeblikket, og hvorfor jeg ikke har udgivet så mange videoer her på det seneste, selvom jeg egentlig virkelig gerne ville. Hvis du har fulgt med her på kanalen i længere tid, så ved du, at jeg har en startup sammen med nogle venner, som hedder Løftdisks, hvor vi producerer og sælger disks til sporten discgolf. Og i den her video der vil jeg tage dig lidt med rundt på vores kontor for at give dig et indblik i, hvordan vores hverdag den egentlig er. Og så vil jeg prøve at fortælle lidt om, hvad det egentlig er, vi har haft gang i her på det seneste, og hvad det er, vi har gang i lige nu. Først så kunne lige se, hvor jeg sidder herinde. Det gør jeg nemlig herover. Og det er lidt sjovt, det er også her, jeg optager de fleste økonomichefen videoer i øjeblikket. Det er simpelthen fra det her setup. Men det, du kan se her, det er, at her til morgen, der har lige siddet og læst lidt om seniorpræmien, og hvordan den har udviklet sig. Og der kan vi jo se, at den er steget. Men på trods af det, så er der faktisk rigtig mange, der ikke lader sig friste. De vil simpelthen hellere gå tidligt på pension ved at investere, frem for at vente til den reelle pensionsalder for at få en lille ekstra præmie der. Så det er jo måske ikke så overraskende. Så det er sådan set herover, jeg bruger rigtig meget min tid til daglig, i hvert fald når jeg laver kontorarbejde. Jeg har så også en hel masse andre ting, jeg gør. Blandt andet så står jeg i øjeblikket rigtig meget herover og pakker, fordi vi har lige udgivet en ny disk på vores webshop, en der hedder Silicon, og den kan jeg lige vise jer her, den ligger herover. Det er sådan en såkaldt midrange, så det fungerer lidt ligesom golf, men man har forskellige afstande, disken kan flyve, og en midrange den er så designet til at kunne flyve mellemdistance. Og den udgiver vi så, som vi plejer, når vi udgiver den første disk, så udgiver vi med sådan en Founders Edition, hvor vi laver dem i sådan en lavendelfarvet her, og så har den et stamp hernede i bunden, hvor du kan se, der står Founders Edition. Så det er sådan nogle, vi laver, som bliver lavet udelukkende til releaset, og så derefter bliver de ikke lavet igen. Men fordi vi så lige har lanceret et release, jamen så får vi så flere ordre ind, end vi typisk gør normalt, og det gør så også, at der er lidt ekstra travlt med at stå her og pakke. Så det er der mange aftener, der går med lige i øjeblikket. Og udover den her Silicon Disk, så har vi så også udgivet nogle andre. Du kan se, den her pels, det er sådan set ikke en, jeg står og pakker i, det er fra den musikvideo, som jeg har uploadet inde på Økonomichefen, som hedder Sommeraktier. Den kan du for eksempel se, hvis du ikke har set den. Men tilbage til diskene, så er de andre disks, vi har udgivet, det er blandt andet den her Hydrogen Glow Gamma Solid, som er vores allerførste disk, som vi lavede. Det er sådan en putter, der kan flyve utrolig lige. Så fordi det er en putter, så er den ikke designet til at flyve langt. Den er designet til at flyve kort direkte i kurven, eller et kort skud hen til kurven. Men så er den så kommet i den her nye selvlysende udgave. Så det er første gang, man kan købe den i webshoppen også. Og så er der vores, sidst men ikke mindst, Distance Driver Borium, som er en disk, som har sådan en meget karakteristisk rundet kant hernede. Det er ikke normalt noget, man ser på discgolfmarkedet. Typisk er de mere skarpe hernede. Men vi har så lavet sådan en rundet kant, som får profilen af den her, altså hvis man tager i hvert fald halvdelen af profilen, til at minde meget om en regndråbe i formen. Og det er den mest aerodynamiske form. Og det er også det, du ser på biler og fly, at det er det, de udnytter. Når man laver de her rundinger, så får man simpelthen mindre vindmodstand og mere aerodynamisk optimering. Og det betyder, at den her den altså kan flyve utrolig hurtigt og dermed også langt. Så det er sådan set et triple release, i og med, at vi både udgiver en ny udgave af vores Hydrogen Putter, vores hurtige driver Borium, og så den her nye midrange Silicon. Så nu har vi altså for første gang i vores lineup i Løftdisks muligheden for, at man kan få tre forskellige disks, en kort distance, en mellemdistance og en lang distance. Og så begynder man faktisk at være tæt på at kunne gå rundt og spille en helt fuld runde discgolf, i hvert fald som nybegynder. Så det er jo bare sindssygt fedt at være nået dertil. Det har taget rigtig lang tid at komme hertil, men til gengæld så er det som om, at der gik rigtig længe før det skete, men nu skete det lige pludselig. Og nu er der så bare ikke rigtig tid til at holde nogle pauser, nu er vi nødt til at fortsætte at udgive nogle nye disks, så vi kan komme tættere og tættere på, at mere øvede spillere også kan fylde en taske med løftdisks, og så rent faktisk gå en runde. Hvis du har set Løvens Hule, så ved du muligvis, at vi var med i det i januar, og der var en af deres kommentarer på det tidspunkt, at vi havde for få produkter. Og det kan man et eller andet sted også godt forstå, fordi vi havde altså kun ét produkt, og det var den her Hydrogen, som du også ser her bag mig, som er den her potter. Og den lancerede vi på en Kickstarter, og det gik rigtig godt. Vi solgte for omkring 1,5 millioner kroner på den Kickstarter med Hydrogen. Og det var så også derfor, vi kom i nogle nyhedsmedier og blev deraf. I hvert fald det er det, jeg formoder, at det er derfor Løvens Hule kontaktede os. Det er fordi, de så os
vores historie i de der medier, og så vil de gerne have os ind for at få vores historie med i programmet. Også selvom vi måske var på et lidt tidligt stadie i forhold til at få en investering fra Løvens Hule. Men i hvert fald så kort tid efter Løvens Hule, så lancerede vi den her Boreum-disk på endnu en Kickstarter, og der solgte vi pudsigt nok igen for ca. 1,5 million kroner. Vi havde egentlig regnet med, at den enten ville floppe eller gå endnu bedre, men den endte faktisk med at gå cirka præcis lige så godt som Hydrogen. Og det var så ikke kun Boreum alene skyld, det var også et resultat af, at vi udgav den her Glow Hydrogen sammen med Boreum på det tidspunkt under Kickstarteren. Men forskellen på det release, der er nu, det er, at nu er det ikke længere pre-orders, nu er det for første gang, man kan købe det direkte i webshoppen. Og det er så ikke kun i vores webshop, man kan købe det, det er også i en hel masse forskellige butikker rundt omkring forskellige lande i verden. Og jeg tror nu her i det nye release, der er det omkring 12 forskellige lande, hvor man nu kan handle de her nye Silicon og Boreum og Hydrogen Glow. Så det er rigtig fedt. Det er primært i Norden, og så er det USA, hvor vi har ca. 70% af vores marked i USA, af vores kundebase der. Og det betyder så også, at mange af de butikker, vi sælger disksel, de også kommer fra USA. Det danske marked, det er stadigvæk desværre for lille til, at vi vil kunne leve af det udelukkende herhjemme. Der tror jeg, man er nødt til at sælge andres disks også end kun sit eget brand. Så vi håber selvfølgelig, at markedet kommer til at udvikle sig med tiden, men indtil videre så er vi altså meget afhængige af, at det amerikanske marked findes, fordi der er så utrolig mange mennesker derovre. Så bare lige for et overblik, så havde vi kontoret derovre i hjørnet, pakkebordet her i midten, så har vi lageret hylderne her ude siden. Det er sådan lidt alt i en inde i det her rum. Og så herover der har vi vareindleveringen, hvis man sådan skal give det et flot navn. Det er basically bare, hvor vi kører paller med nye disks ind, som kommer ud fra fabrikken, hvor vi ofte står ude og er med til at producere dem. Så kommer de ind, og så ser de sådan her ud. Så er de simpelthen, det kan man nok ikke se på kameraet, men der er sådan en lille skarp kant herude på kanten, som vi så skærer af. Og så giver vi dem så det der stamp ovenpå, så der kommer noget grafik. Og det kan lige vise jer, det gør vi herover. Kan vi se, vi har sådan en stamp-maskine her, hvor at disken bliver lagt på en fikstur her, så bliver den kørt ind under, og så bliver det med varme presset ned på det der stamp, og så ender de med at kunne se sådan her ud. Og nogle gange kan de så faktisk også se sådan her ud, det er når det går galt. Selve den her kant, der bliver skåret af, det gør vi over på den her. Det er sådan en kantskærmaskine, som er sluttet til en motor. Nej, det er så ikke motor. Motoren sidder derinde, men motoren er sluttet til strøm. Og så sidder disken her ovenpå og bliver kørt rundt ind mod sådan et knivblad, som er monteret i en 3D-printet holder her. Og det er sjovt, det er Niels, som er maskiningeniør. Han har faktisk bygget den her selv. Så den her, den har vi ikke bygget selv, men den her, den har vi rent faktisk bygget selv, eller Niels har. Og det er fordelen ved at have en maskiningeniør. Det er sådan lidt komisk, det er jo fordi, nu er jeg selv IT-uddannet. Og typisk så har andre end dem fra ens egen uddannelse, de har typisk et billede af, hvad det er, man kan på sådan en uddannelse. Og typisk så vil man tænke, men han er maskiningeniør, han har bygget en maskine. Det er ikke så underligt. Men altså, ingeniører bliver sådan set ikke trænet i at bygge fysiske maskiner. De bliver mere trænet i at udregne, om en bestemt konstruktion kan lade sig gøre inde på en computer. Så selvom han er uddannet maskiningeniør, så tror jeg altså, at det her det er den første maskine, han nogensinde har bygget. Og der er ikke rigtig nogen udregninger involveret. Det er rent praktisk trial and error, så det er ikke som sådan noget, der direkte knytter sig til det at være maskiningeniør. Og det kender jeg typisk fra IT-uddannelsen, hvor folk tror, at jeg kan fikse en printer eller fikse internettet, bare fordi jeg har en PhD i IT. Det kan jeg altså ikke typisk, fordi printere, de er simpelthen bare designet så fuldstændig umuligt. Altså, det er som om, det er designet ind i printere, at de regelmæssigt bare ikke skal kunne virke. Og det må man bare IT-uddannet eller ej lære at leve med. Herover der har vi de her forskellige folier, som er dem, vi trykker på over ved stampmaskinen der. Og der har vi alle mulige forskellige farver, og det har været en kæmpe, kæmpe kamp at finde nogen, som rent faktisk virkede godt. Det fungerer ved, at der sidder sådan noget lim på undersiden, og så det der varme, det får limen til at smelte, og når det så tør igen, så sidder det rigtig godt fast. Og jeg kan faktisk lige vise jer noget lidt sjovt herover. Det er, at vi har sådan nogle dyed hydrogens her, så det er vores potter, hvor der er lavet sådan et custom kunstværk på. Der er nogle lidt forskellige designs, der ligger sådan en her, I kan se. Det er sådan,
det er sådan håndmalet, eller det er hånddyed, så det er sådan en kar, hvor det sænkes ned i noget maling, og så bliver hver disk unik på den her måde. Og det, der nemlig er lidt sjovt ved den her proces, det er, at det her stamp, I ser på disken, det faktisk bliver sat på, inden den bliver dyed. Så det er noget med, at det her maling, som er på disken, det binder kemisk til plastoverfladen, den her hvide overflade, men på selve stampet, som er et andet materiale, der sidder det ikke fast. Så, så det er sådan lidt magisk kemi. Hvis vi går længere herud af, så kommer vi simpelthen ud til, der er godt nok rodet i øjeblikket, fordi der er så meget pakkeri going on. Her, der har vi et lille køkken med alt, hvad hjertet begærer. Så har vi sådan lige, vi spiller dart om, hvem der bliver månedens medarbejder. Så her har vi månedens medarbejder. Det er, det er Kasper. Og det er lidt snyd, fordi det er faktisk Asger, der står, og så har jeg, mens han er på ferie, så har jeg så lige snydt lidt og lavet om i det. Det ved jeg faktisk ikke, om jeg skal klippes ud af videoen. Det ved jeg ikke, om jeg skal indrømme. Det må jeg lige tage stilling til, når jeg sidder i klipperen, om det skal med, eller om jeg bare skal lade som om, det er mig, der vandt det spil dart. Men heroppe, der er der faktisk noget, der reelt set handler om mig. Og det er, nu er den godt nok blevet vendt på hovedet, fordi de andre er lidt trætte af det. Det kan være, jeg lige kan vende kameraet på hovedet også. Det er simpelthen min DHL-stafettid fra 2019. Og den er på 24.05. Og det, der er lidt sjovt ved den tid, det er, at på det tidspunkt, der havde jeg basically aldrig løbet før. Jeg var bare sammen med nogen, som synes, at det var normalt at løbe 5 km på under 25 minutter. Og så troede jeg, det var normalt, og derfor så gjorde jeg det. Og det, jeg så er gået i gang med her for nylig, det er, nu er jeg faktisk gået i gang med at løbetræne. Og nu er det gået op for mig, hvor svært det er at løbe 5 km på 25 minutter. Det kan jeg slet ikke nu. Fordi nu, jeg ved ikke om det er bare fordi, nu ved jeg noget mere om pace og så videre. Men i hvert fald så, det at være utrænet og så løbe 5 km på 25 minutter, det er i hvert fald noget, jeg nu ikke længere kan. Og jeg er så også blevet 7 kilo tungere siden 2019. Så det har måske også noget med det at gøre. Men i hvert fald så er det lidt motiverende. Jeg har det der på køleskabet. Jeg ved, det kan lade sig gøre at komme ned under 25 minutter, og det har jeg så også tænkt mig at prøve her til DHL, som kommer til at ske på et eller andet tidspunkt i august. Så det er første gang, jeg sådan er ude at løbe et officielt 5 km løb siden 2019. Og det er også første gang, jeg prøver at gøre det efter, at jeg rent faktisk har trænet op til det. Så nu må vi se, hvordan det går. Men det er desværre lidt svært, når man er blevet lidt tungere. Går vi videre fra køkkenet, så kommer vi herind, så er der et lille spiserum, hvor at man også kan holde møder inde. Der er ikke så mange formelle møder, når man er en startup, fordi man har typisk de fleste samtaler sådan løbende undervejs. Men i hvert fald så er det ret nok en gang imellem lige at kunne sætte sig derind og have et møde, hvis der kommer nogle andre forbi osv. Nu er vi kommet herud i det store rum igen, så kan vi se hernede, der har vi faktisk også en kælder, hvor der gemmer sig en masse spændende ting, hvor der også foregår en masse nede. Men nu er der lige nogen, der larmer ude i yderkælderen derude, så derfor tror jeg lige, vi gemmer det til en anden gang, hvor vi kan få lidt bedre lyd. Måden vi stamper diskene på, det er med sådan nogle klichéer her. Her har vi for eksempel sådan et Please Don't Scrap Me stamp, som vi bruger til vores anden sorteringsdisks, for simpelthen at undgå så meget spild som muligt. Så hvis der sker nogle fejl på nogle disks, så stamper vi dem typisk med det her, og så kan de stadigvæk sælges, men så lidt billigere. Det er sådan en meget normal måde i diskgolfverdenen, at man undgår en masse spild, bare på grund af små kosmetiske fejl. Vi kan lige prøve at se her, om jeg faktisk skulle have været månedens medarbejder. Det kan vi lige tage en test og se, om jeg kan ramme bullseye. Jeg tror, Asger han vil give mig ret i, hvis jeg kan ramme bullseye på én pil, så kan jeg godt få lov at blive månedens medarbejder. Problemet er bare, at jeg har en mikrofon på min hånd. Den kommer her. Nej, det var vist ikke bullseye. Det var en plain tour, men så kunne jeg nok ikke blive månedens medarbejder i denne omgang. Så det var sådan en hurtig gennemgang af vores kontor og forklaring på, hvorfor jeg ikke har haft så meget tid til at lave video her på det seneste. Det er simpelthen, fordi jeg har stået og pakket de her ordre, både til butikker, men også til kunder, som nu køber i vores egen webshop. Udover det, så når man driver en virksomhed, så er der også en hel masse andet, der sker behind the scenes. Fordi det her med at levere ordre ud, det er jo kun selve driften. Men der er jo også en udviklingsdel, som er utrolig vigtig og essentiel, når man er en startup. Vi kan simpelthen ikke leve af bare at sælge de få ting, vi har. Vi er også nødt til at komme fremad og udvikle nye ting, så vi kan få en større
større produktportefølje. Så det er selvfølgelig også en rigtig vigtig opgave, at vi ligesom sørger for hele tiden at komme fremad, og ikke bare blive ved de få produkter, vi har, også selvom de faktisk har klaret sig ret godt. Men for at være ærlig, så er det faktisk ret utilfredsstillende ikke at have kunne lave nogle flere økonomichefen-videoer, fordi det er noget, jeg rigtig godt kan lide at lave. Men selvom jeg rigtig godt kan lide at lave det, så er det bare ikke afslappende at lave. Det kræver energi. Og det er så også lidt det, der har ført videre til beslutningen om at begynde at løbetræne. Fordi mine dage, de går bare. Jeg arbejder utrolig meget, jeg har utrolig travlt, og det gør bare, at jeg er kommet til at negligere min fysiske form alt for meget i for lang tid. Jeg har egentlig dyrket rigtig meget sport det meste af mit liv, men her i løbet af de sidste par år, især efter nedlukningen, så er jeg bare faldet utrolig meget af på den. Og det er så det, som jeg heldigvis er i gang med at lave om på nu. Forhåbentlig bliver det ved. I hvert fald har jeg været i gang et par måneder nu, og jeg har nogle ret konkrete mål, som også kan være med til at motivere. Som sagt har jeg det her DHL-løb i august, som er 5 km på tid, som er sådan en stafet, hvor man er 5, der løber sammen. Og så skiftes man til at løbe 5 km så hurtigt man kan. Så har jeg også i min vennegruppe, at der er blevet arrangeret et kvart Ironman. Så derfor er jeg faktisk begyndt at svømmetræne lidt igen. Så her hænger der lidt et håndklæde og et par badebukser til tørre, fordi jeg var ude at svømme 2 km i går. Man skal ikke svømme 2 km, man skal sådan set kun svømme 1 km. Men det skal man så til gengæld gøre så hurtigt man kan, og uden at blive så træt i armene, at man så ikke kan cykle bagefter. Fordi en kvart Ironman, det svarer cirka til en kilometer svømning, sådan 950 meter eller sådan noget. Så 45 km cykling, og derefter 10 km løb. Så det duer heller ikke, at man bliver så træt efter svømmeturen, at man så heller ikke kan cykle og løbe bagefter. Og det her med at skulle ud på sådan mange ting, det er aldrig noget, jeg har gjort før. Jeg har aldrig cyklet andet, end når jeg skulle stedet hen på sådan en bycykel. Så det der med at skulle ud og rent faktisk cykle 45 km og prøve at gøre det hurtigt, det bliver en omvæltning. Men jeg føler, at jeg begynder at være okay med løbedelen, og svømmedelen, den kommer også ret hurtigt, fordi jeg var svømmer som barn. Så jeg har svømmet rigtig meget tidligere, så på trods af, at jeg ikke har gjort det i 15 år, så kan jeg bare mærke, at der ligger noget teknik, som man bare ikke glemmer. Og derfor er det meget mere et spørgsmål for mit vedkommende om bare at få trænet konditionen op igen. Udover det, så har jeg så endnu et mål i februar om at løbe et halvmaraton i Las Vegas. Så det er altså tre ret klare mål inden for en relativt kort periode, og det er for mit vedkommende i hvert fald med til at motivere mig til at få trænet regelmæssigt. Både løb og svømning. Jeg burde også træne cykling, men jeg har ikke nogen cykel, så jeg kan simpelthen ikke træne det endnu. Men det kan være, at jeg skal have fat i en cykel, eller i hvert fald måske begynde at køre lidt på kondicykel snart, så jeg ikke bliver fuldstændig overrasket, når jeg skal ud og cykle 45 km. Jeg har hørt, at det godt kan komme til sådan at gøre lidt ondt at sidde på en sadel for længe, hvis ikke man er vant til det. Det var en lille behind the scenes i, hvad der foregår i mit liv lige i øjeblikket. Det er utrolig meget fokuseret på løftdisks og få gjort så meget som muligt for at få det til at blive større og få det til at køre rundt. Og så er der selvfølgelig den her nye ting ved siden af, som er det her med at prøve også at få min fysiske tilstand til at ikke at gå for langsomt nedad og måske endda også gå opad. Udover det, så har jeg faktisk også et andet projekt, som jeg har gået og arbejdet lidt på i smug her i løbet af det sidste 2 til 2,5 år. Faktisk så startede jeg det projekt, inden jeg startede Økonomichefen, YouTube-kanalen. Det er et projekt, som er fremskrevet meget langsomt, men som faktisk begynder at ligne noget efterhånden. Det begynder faktisk at være ret tæt på at være noget, jeg godt kan offentliggøre som en ting. Det vil jeg ikke helt gøre endnu. Jeg venter lige lidt med at fortælle, hvad det er. Men i hvert fald så er der en masse sene aftener, hvor jeg måske ikke lige har haft energien til at være on cam. Så har jeg haft muligheden for at arbejde lidt på det her projekt i stedet for. Så det glæder mig til at fortælle jer mere om senere. Men indtil videre, så vælger jeg lige at holde det hemmeligt lidt endnu. Tusind tak, fordi du kiggede med i den her lidt anderledes video. Og hvis du er nået helt hertil, jamen så er jeg rigtig glad. Hvis du gerne vil vide mere om penge, aktier og investering, så kan du trykke på subscribe og klokken lige hernede. Så kommer der mange flere videoer til dig i fremtiden. Jeg elsker at lave videoer, så jeg kommer helt sikkert til at lave mange flere. Og hvor ofte det sker, det er så lidt afhængigt af, hvad der ellers sker rundt omkring i mit liv. Og hvor meget overskud jeg har til at gøre det. Fordi det er ret krævende, det her med at skulle stille sig op og tale til et kamera. Det er ikke så nemt, som man måske skulle tro. Det er som om, at lige inden man tænder kameraet, der er alt super let. Der kan man bare det hele. Man kan forklare det meget klart og tydeligt. Tungen, den slår ingen knuder, og der er ingen problemer. Og så snart man tænder det, så er det som om, at munden, den kan slet ikke få de ord ud, man tænker. Det er virkelig et mystisk objekt, sådan et kamera. Det har en magisk effekt, og det kræver altså derfor lige noget overskud at være i stand til at kunne formulere sig, mens det er tændt. Det er utroligt, at det skal være sådan, men det er på en eller anden måde sådan, det er. Du må have det rigtig godt, til vi ses igen her på internettet. Nu må jeg hellere sætte og komme tilbage til arbejdet.